Jeg havnede i en situation, hvor jeg ligger bagerst i bunkeren på en nedadbakke leje, og med pinden ret tæt på, på bunkerkanten, et ret svært slag. I opstillingen skal jeg gøre nogle ting for ligesom at tilpasse mig bakken og lejet her. Og det er, at jeg prøver at få knæene til at være i vinkel med bakken, hoften og også skuldrene så vidt muligt. På den måde har jeg meget nemmere ved at, sådan, at svinge med bakken nedad og ikke ramme for mange af de ting, der er her bagved. Bunkerkanten for eksempel. Så stiller jeg mig op, læner mig godt over på venstre, op med min højre side. For at få bolden op i luften, åbner jeg kølen rigtig, rigtig meget. Den sidste ting, jeg tænker på i selve sædet, det er mit højre knæ. Når jeg svinger ned, skal jeg passe meget på, at den ikke falder ind. For når den falder ind, så har min krop tendens til at falde tilbage. Og igen ramme de her ting, der er bagved bolden. Så jeg holder det knæ ude i min nedsving, har jeg meget nemmere ved at få min overkrop med fremad. Sådan der.